Very nice. Og oh, vil I gerne have, vi skal også lave intro for. Ja, ja. Ja, det har Martin prøvet før. Hej og velkommen til Røgvinder-rapporten. Det kan jeg overhovedet ikke finde ud af. Vi lige prøve det igen. Ja. Hej og velkommen til den her video, hvor vi skal svare på nogle spørgsmål stillet af Sofie og Alberte. Ja. Ja. Hvad er den mærkeligste oplevelse, du har haft på kursus? Det er så lang tid siden. Jo, jeg var, altså det ved jeg ikke, det var mærkeligt, jeg var bare fjollet. På en gruppe, der hed Junglebogen, så fordi folk savnede noget tons, så blev vi vækket midt om natten, og så skulle vi bære en rafte op på Himmelbjerget og tilbage igen. For ingen verdensnytte. Jeg engang blev sat til at bære en kasse rundt. Sådan en stor patruljekasse. Altså sådan i hold, og så skulle vi sætte den sammen med rafter, og så skulle vi bare bære den rundt på et helt løb. Sådan hele natten. Men så satte jeg så min senior ved med til det sidste jul. Ah, så var det meget fedt. Ja, okay. Det var ret koldt. Hvilket stykke tøj har du haft længst tid? Det er måske faktisk et par Vita Pro fjeldrevne bukser. Jeg skulle lige til at sige det samme. Det er min første par fjeldrevne. Ja. Min første par fjeldrevne fra 2015, tror jeg. Dem har jeg stadigvæk. Det er 6 år siden. Hvad er din yndlingsting? Yndlingsting? Jo, jeg har sådan noget, altså når man sådan putter husholdningsfilm over ting, ikke? Jeg har sådan noget, der hedder en rapmaster til at gøre det. Så er man fri for, at filmen er mærkelig. Så er det bare sådan, at man stiller, så åbner man den sådan, og så trækker man filmen hen, og så trykker man sådan ned. Og så er den bare klippet. Det er sygt smart. Det tror jeg er min yndlingsting. Prøv at gætte, om Martin han bor hjemme eller ude. Jeg ved sgu ikke, hvad min yndlingsting er. Jeg ville tro, det var gaffatape. Jamen, jeg har ikke gaffatape. Bare sådan... Har du ikke? Jeg har en rulle derhjemme, men det er ikke, fordi det er min yndlingsting. Nå. Det er Martin. Ja, der er det glad. Jeg har 3 ruller med alt. Det skal vi jo ikke sige. Nej, der var du skam. Men skal vi så i virkeligheden altså sige noget, som ikke er det sted, ja, vi men skal så finde på et andet sted? Ja. Ja. Under et hus. Under et hus? Sådan grave ind under et hus, så er der sådan grave, så grave det ned. Det er der ingen, der finder. Hvad mindre man rykker huset ned og begynder at grave efter lig. jeg tror, jeg vil snitte ombord på et rumskib. Og så sådan, sådan nogen har man adgang til. Ja, ja. Og så sats på, at det bare sådan lød ud i rummet. Så sats på, at det bare flyver væk. Ja, for hvis så falder ned, så brænder det jo bare. Så er der ingen spor. Hvornår er du den værste udgave af dig selv? Når jeg er træt. Lige på det stadie, hvor jeg sådan rammer overtræt, der bliver, eller sådan, lige efter det stadie, hvor jeg rammer overtræt, så bliver jeg sådan et røghul, hvor jeg bare sviner alt og alle. Det er for et par minutter siden, så det kan I jo begynde at se frem til. Perfekt. Hvis du skulle smide en ud af Røgvinder-rapporten, hvem skulle det så være? Ikke nogen. Jeg havde håbet, det kom på morgen. Nej. Der er ikke nogen. Nej. Røgvinder-rapporten er ikke det samme. Nej. Uden. Jeg synes, både vi skal smide Sofie og Albert, og så tager vi over. Ja. Ja, I gør det ret godt, som er der. Ja, tak. Nej. Hvis du skulle have en ekstra med i Røgvinder-rapporten, hvem skulle det så være? Hvad er det for nogle spørgsmål, det her? Må man vælge alle? Ja. Alle? Tror du, Margrethe? Det tænkte jeg også. Det tænkte jeg også. Ej. Kronprins Frederik. Jeg vil være så starstruck. Nej. Eller en af børnene. Det er mere målgruppen. Okay. Isabella. Det kunne være fedt. Okay. Så Isabella, hvis du ser det her, så hvis de ser det her, så kommenter lige i kommentartråden nedenunder, eller send en besked. Ja, I er hermed inviteret til at være med i Røgvinder på den. Hvad er din hadelejret? Majsgrød. Der er en, der har travlet fra landslaget. Ja, ja, så meget. Nej, det var en dårlig dag. Puh, det skal jeg bare ikke blive om at få igen. Subscriber du til Røgvinder-rapportens YouTube-kanal? Ja. Hallo. Gør du ikke? Subscribe. Så dumt. Hvornår gjorde du sidst noget, du ikke burde have gjort? Jeg handlede i... Hvad er noget, man ikke burde have gjort? Jeg har aldrig handlet i... butik.
De har aldrig det, man skal bruge. Jeg undlod at tage min opvask derhjemme. Det burde jeg have gjort. Det er sådan stablet ret meget op. Har du ikke en opvaskemaskine? Nej, det har jeg ikke. Det er god gammel håndkraft. Det resulterer så, at jeg kun vasker op, når jeg kommer tilbage. Ja, men sådan er der jo nogen, der lever. Hvad er din værste lejeoplevelse? Toiletjens. Majskrød. Vi var på lejr i Norge, og så er det sådan, alle på lejren har sådan toiletjensen på forskellige tidspunkter, men det var sådan, det var ikke Godek eller noget, det var bare en spand, man skulle skide ned i. Det var ikke fedt, og skulle vi skifte. Så du knirker lidt. Der går nok mange fluer herinde. Tak fordi I så med i den her video, hvor Magnus og jeg vi stillede ikke spørgsmål. Vi svarede på nogle spørgsmål stillet af Sofie Olberne. Og hvis I ikke allerede gør det, så husk at subscribe og like og tryk på klokken, så I får en notifikation, når vi smider en ny video op. Så skriv i kommentarerne, hvad I godt kunne tænke jer, at vi laver andre videoer. Tjek vores anden video, hvor det er mig og Martin, der stiller Sofie og Alberte spørgsmål. Farvel. Nå, jeg skal ikke klappe, jeg skal vinke. Skal vi klappe? Godt stillet.